Pastadej, håndbakket mel, æg og salt. Mellem 3 og 4 dl mel. Ud på en bænk. Lag en fordybning. Slå æggene ud i. Så begynder man bare at stille og roligt tilføre mel. Bare piske og piske og piske og piske. Når æggene begynder at blive så stive, at man ikke kan røre rundt med en gaffel mere, der må man tage i brug hænderne. Jeg plejer at bruge en spartel, stor spartel, og så bare hakke det godt ind i, så du får samlet en klump. Jo mere man ælter pasta, jo bedre bliver det. Lidt mere mel på. Hak godt igennem, så æggen bliver godt fordelt i melet. Har du en pastamaskine, er det selvfølgelig mye enklere. Men det er lidt morsomt at gøre det selv. Der er det bare at begynde at ælte og ligesom dra og samle. Dra og samle. Sådan. Grunden til det er for at strikke glyten, så vi får en utrolig smidig dej, som vi kan tage enten i pastamaskine, eller vi kan kævle ud for hånd. Salten på. Og der er det bare at begynde at arbejde med den. Lidt mere mel på. Den er lidt fugtig. Det er bedre at tage lidt og lidt mel af gangen. Hvis du tager for mye mel, så bliver den hurtigt tør. Og vi skal helst have den til at blive fugtig som modellervoks eller marcipan. Eller en, hvad skal vi sige, en bolledej, som stadigvæk er til at kævle ud og lidt forskelligt. Som du ser, så begynder glyten at åbne sig, og vi folder den igen. Lidt mere mel på. Nu skal jeg ælte cirka 10-15 minutter, så vi får en god og smidig dej. Pasta har hvilet 10 minutter. Så skal vi prøve at kævle den lidt ud. Lidt mel på bordet. Et stykke kævle. En pasta kan man aldrig kævle ud, medmindre den har hvilt. Der er det bare begyndt at rulle. Sno. Lidt mel på indimellem, hvis den begynder at klæbe. Jeg bruger en slik en frem for en vanlig kævle, fordi vi skal kunne rulle den op på. For nu kan vi snart ikke gøre den mere tynd på den måde her. Sno den. Tag lidt mel på igen.
så den ikke klæber. Og bare kævle og kævle og kævle. Nu begynder den at være så tynd, som vi kan få den på den måde her. Men vi skal helst have den mye tyndere. Så det jeg gør, det er at jeg triller den op på. Slik. Og så arbejder jeg ligesom ud til kanten. Når den så løsner, så ruller vi den ud igen. Op på igen. Og fortsætter. Hele tiden sørg for godt med mel. Løsner igen fra kævlen. Fjern snoden. Rul op igen. Godt stramt omkring. Mel på. Så vi ikke får den til at klæve sammen. Bare fra midten og ud. Så vi gør den tyndere og tyndere. En gang til. Vi skal helst have pastadejen så tynd som muligt. Fra midten og ud. Ud med den igen. Nu begynder den at næsten at være der. Må nok lige tage et par gange mere. Op på kævler. Lidt mel på. Og pres ud. Den mængde, som vi har her, svarer til 2 personer. Man regner cirka 1 æg per person. Eller en sulten italiener. Ud igen. Lidt mel på. Fjern snoden igen. Mel på. På kævlen en gang til. Og op ud fra midten og ud mod kanten. Ikke helt fin endnu. Så vi tager den en gang til. Fra midten og ud. Snor den en gang til. Op fra midten og ud. Som du kan se, så gør vi den samtidig med bredere. Så er den ved at være der. Lige en sidste gang. Husk mel på, så den ikke klæber. Og op ud mod kanten igen.
Det tager selvfølgelig lidt længere tid. En pastamaskine, den gør jo mye mere, men det er lidt morsomt at gøre det selv. Slik, så er den ved at være der. Så snart man kan læse en avis igennem, så er den tynd nok. Der ruller vi den op en sidste gang. Og lige gør den lidt tyndere. Det er lidt arbejde med det, men okay. Slik. Tager vi en skarp kniv og simpelthen deler den. Væk med den. Så har vi lasagneplader. Fine og tynde lasagneplader. Der kan vi folde dem. Bare rulle sammen. Der kan vi lave båndspaghetti. Cirka 1 cm tykkelse. Lige tage dem lidt fra hinanden. De kan så tørres. Lidt mel på, så de ikke klæver sammen. Vi kan tage en ny, folde sammen. Bare rulle den sammen. Skære lidt tyndere strimler. Du kan skære det så tyndt som du vil. Her er de cirka 5 mm. Og tager dem fra hinanden igen. Spaghetti. Slik. Og lige blande lidt mel på igen, så de ikke klæver sammen. Du kan lave tortellini også. Det er akkurat som man, fantasien sætter vel bare grænsen. Det som er lidt morsomt med den hjemmelavede, det er jo, at man ligesom kan skære dem i de mønstre, man ønsker. Trekantstykker og lidt forskelligt. Lidt mere specielt, når barna kommer på besøg. Lidt mønstret. Bare fantasien sætter grænsen for, hvad man ønsker. Lasagneblad siger sig selv. Yep. Husk besøg matfordummies.no. Tak.